I den første opgave her har vi en tabel, der viser nogle udvalgte funktionsværdier for en eksponentiel funktion f af x. Og vi skal bestemme fordoblingskonstanten ud fra tabellen. Og vi kan se, at der sker to fordoblinger her. Først så bliver 4 til 8, og 8 bliver til 16. Og så ser vi så, at på x-aksen med dem, at den her fordobling betyder, at det sker, når x bliver 2 større, altså går fra 1 til 3. Og den anden fordobling sker, ved x går fra 3 til 5. Det vil sige, at igen x vokser med 2. Så vi ser, at når x vokser med 2, så fordobles f af x. Det vil sige, at fordoblingskonstanten t2 er lig med 2. I det næste, der har vi så en eksponentiel funktion med en given fordoblingskonstant, og den er igen 2, ligesom før. Og der har vi så, at vi kan se, at når x er 1, så er y-værdien 3, og så skal vi så finde ud af, hvad y-værdien er, når x den er 3. Og så vil sige, hvor meget vokser man? Jo, den vokser faktisk med 2. Fra 1 til 3, og det er jo heldigt, fordi vi ved, at det er fordoblingskonstanten. Så hvis vi indsætter lige en tabel her, og det er så en 2 gange 4 tabel, vi skal bruge. Sådan der, rykker vi lige ned her. Godt. Her går vi til tabellen, og så går vi lige ind i design, udsøget layout, tilpas automatisk til indhold. Og her skriver vi x, og her skriver vi f af x, og så skriver vi her, skriver vi så 1, og her skulle der stå 3, og den her var 3. Og her, fordi at x er vokset med 2, så er der sket en fordobling af y, det vil sige fra 3 til 6. Og hvor der er faktisk en for meget her. Højre klik, slet celler, og så slet spalte. Der. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, bare for lavstand. Og her, der er den 24, og så kan jeg bare finde ud af, hvad er y-værdien. Og det vil sige, at jeg prøver simpelthen fordoblingerne. 6 er blevet fordoblet 2 gange. Først er 6 blevet til 12, og så 12 blevet til 24. Det vil sige, at x er steget med 2, 2 gange. Altså med 4, og så bliver den 7. Tabellen er udfyldt her.